Hej Spans, velkommen til min video. I dag skal vi lave en morgenrutine. Først mig selvfølgelig, og så bagefter det er min største, så fordi hun står og filmer, så ja. Vores flotte terrasse her. Ja, skynd dig ind. Vi kan nemlig klippe rundt, vi bruger mobiler, vi ved ikke, hvordan man skal gøre det. Men bare lige så ved jeg her også bagefter det mig, men så skal vi bare lige ind og gøre det. Hej. Så. Min morgenrutine starter altid med at vågne op. Selvfølgelig har jeg lige taget det tøj på, som jeg skal bruge dagen efter. Vi har meget rodet, bare lige så vi ved det. Fordi det gør vi storebror altid. Nej, vi skal Jeg trappen. Så synes min tøj så lige godt stykker, så jeg bare hun. Tager hun noget. Eller, så skal hun spiser ikke morgenmad. Vi spiser ikke morgenmad. Jeg skal lige finde den. Skal vi lige få fundet den? Vi har så sådan en skål. Det er den her. Jeg har helt glemt, hvordan det var min. Det var hendes det. Ups. Det skal jeg altid. Fordi jeg sådan er min bare. Og så spiser hun ikke morgenmad. Nej, fordi det venter jeg altid med. Vi venter til frokost. Yep. Og så tager hun lidt tøj på det her. Og så vasker jeg som regel altid mit hoved. Så jeg vasker. Er der ikke noget håndklæde? Nej. Bare. Prøv bare det her. Det er rundt. Og så det næste. Det er som regel altid. Og så godmorgen. Og så har jeg altid at det skulle jeg rigtig sødt. Er der en skraldespand? Jo! Jeg finder altid noget lækkert, men hvis der ikke er noget, så er jeg sådan. Er der ikke så ikke? Der. En syltemøg. Og det er jo min mors hjemmelavet, det er hendes papmaskine. Og min mor, hun er kommer hjem. Eller pappa, hun kommer hjem, tror jeg. Der er lidt lækker hjemmelavet. Det smager altid rigtig godt og grundigt ud. Kan hun altid. Kan hun også slå på. Så sætter jeg den ind. Det er virkelig dårligt. Og så spiser jeg altid min mad her. Og så går hun også op på værelsen. Normalt i weekenderne plejer jeg altid at se, hvordan mange subscribers og det der, vi har fået, men det gør jeg kun i weekenderne, fordi det er lidt nemmere, fordi der følger bare aldrig. Vores hus er meget, vores værelse, vores fine sted er meget rodet. Men kun til det er så rodet her, og ikke er særlig meget, det er fordi vi sådan har skiftet, så ja. Er det godt? Nej. Ja. Vent lige lidt, så er det min tur bagefter. Ja, og det næste så, når hun har spist færdig. Jeg skal lige spise færdig. Og vi sover jo sammen på den samme seng. Og vi skal jo til at flytte, og vi har ikke fundet nogen til, det er så roligt, fordi vores lille søster, hun tager hele tiden mine ting, og så leger hun heroppe. Sådan nogle babyting, hun har også, det er hendes egen babyting, hun har også taget nogle Cecilies. Bare roligt, jeg leger ikke med det mere. Skal der nu spise? Ja, og så når hun har spist maden, hvad gør du så? Farvel.
Så ja, nu er det som sædvanligt min storesøster. Pas lige på. Vent lige. Så ja. Hej folk, jeg synes min tur til morgenrutinen. Og jeg vil faktisk bare starte med at gå. Se, det er så vores have igen. Den er rigtig flot. Det er vores nye bil. Så ja. Og så er der lige der, og dernede er så min far. Dernede er vores kæmpe have. Så ja, jeg synes bare, vi skal gå i det her rum her. Så det første, jeg gør, det er så at børste til. Og bare lige så du kan også sige, at jeg har det samme tandbørste. Ja, vi deler. Fordi vi er hos vores far og mor. Altså, jeg er hos min mor. Der bor jeg. Jeg starter altid med at tænde lyset. Tager en tandbørste. Det er bare sådan, så I ved, at der er nogen i baggrunden, ikke? Det er min søster og hendes. Så lægger jeg lidt plads. Vasker jeg lige hænden. Tænder jeg lidt lyset. Nej, vandet. Jeg så sådan en sejl maskine, hvor det gør alt det her. Og så går jeg altid til toilettet, jeg skal så ikke på toilettet. Nogle gange plejer hun også at gå i bad. Så tager jeg også lidt af mine mors læber ud, og så jeg låner hele tiden. Sådan. Så det er lige det her hår der. Så går jeg så. Jeg spiser ikke morgenmad, for jeg tager i. Men jeg tager ikke tid. Altid. Så skal vi op. Det er bare, hvor stor der er det, ikke? Mike, han har også en YouTube-kanal, eller jeg tror, han har haft en, ikke? Ja, så spiser jeg julemad, men så har jeg jo en lærerum, som jeg kan huske, hvor er. Hvor lærer jeg nu lige lækker mad. Og det er det der med. Så går jeg altid ud på terrassen. Her, der hvor vi ser hej med det. Så går jeg helt ud og ser. Dejligt vejr. Jo. Jo. Farvel. Farvel til den